Hej. Vi har i vores case valgt at fokusere på, hvordan man på en let og tilgængelig måde kan få informationer omkring seværdigheder i Aarhus. Herunder blandt andet museer, natklubber, restauranter, kultur, shopping og meget mere. Vi vil undersøge, hvilken information brugere gerne vil have om Aarhus, og hvordan den information skal opnås. I vores case har vi valgt at tage fat på 4 brugeres tanker og idéer omkring det at få adgang til alt, hvad Aarhus tilbyder af events. Vi vil bruge vores case som udgangspunkt for en potentiel applikation eller hjemmeside, der kan løse det her problem. Yes. Og den metode, vi har valgt, det er Think Out Loud, og så er det sketching. Og vi vil gerne lave nogle tænk højt interviews med vores deltagere, hvor vi eksempelvis siger, hvis vi siger brugerplatform, hvad siger du så? Og så vil jeg også gerne vide noget om, hvordan folk de kunne forestille sig, at vores idé her vil være som en app. Og styrkerne ved det her, det er, at det er en simpel og relativt lidt tidskrævende metode. Og den er god i forhold til idégenerering, da vi får aktørerne til at reflektere og komme med nye inputs. Så vores plan er at få aktørerne i spil, og på den måde give os nogle idéer, som vi måske ikke selv havde overvejet, inden vi gik i gang med det her. En svaghed er, at der måske er nogle lidt løse rammer sammenlignet med de andre metoder. Og derfor kan det være svært at styre, hvilken retning vores deltagers tanker de leder vores projekt hen i. Hvis de fx ikke har nogen tanker overhovedet, som vi kan bruge til noget, ja, så har vi ikke noget data, vi kan arbejde videre med. I forhold til synlighed, så kan man sige, at vores lidt løse metode vil kunne afdække nogle behov og få brugerne til at reflektere. Og da det er en app, vi har med i vores overvejelser, så synes vi netop, at sketching er ideelt, da det både giver os noget visuelt og også noget konkret, så det er nemmere at arbejde videre med. Men ja, vi kan også snakke lidt om, hvorfor det er, vi har valgt det her. Og det er netop fordi, at vi er fra Aarhus, og vi står til den situation, at vi tænker, hvorhen er der comic, hvorhen er der gode koncerter, hvorhen kan vi få tilbud på mad eller oplevelser. Og vi ved det ikke. Og vi ved ikke, hvor vi skal kigge hen. Vi ved ikke, hvor det er samlet hen. Skal vi ind på hver eneste bar og spillestedets hjemmeside, eller hvad fanden skal vi gøre? Og det er der, at Visit Aarhus er en super fantastisk mulighed. Kan du ikke komme med, så siger du det der? Mulighederne i Aarhus er blandt andet museer, sport, natklubber, restauranter, comedy, forlystelser, shopping, alt muligt, som så også blev opremset i starten. Det er pissespændende.